Ja, tak. Mit navn er Tom Lysgaard, jeg er spidskandidat for Borgernes Liste. Og vi blev dannet her i juni 2013 af dermed forholdsvis ny partiliste. Vi består primært, og det er ikke nogen hemmelighed, af nogle tidligere socialdemokrater, og vores liste er efterhånden vokset, så vi har en del borgerlige kandidater på vores liste også. For at være med på vores liste, så har vi sagt til de kandidater, at der skal man gå ind for en meget ambitiøs erhvervspolitik, og det er det, vi først og fremmest vil satse på. Vi tror nemlig på, at hvis man har alle de ønsker, man gerne vil have i kommunen i forhold til idræt og kultur og børnepasning osv. og ældrepleje, ja, så er det vigtigt, at man har meget fokus på indtægtssiden, og det vil altså sige, få skabt et ordentligt erhvervsklima, sådan så vi kan sikre, at indtægterne kommer ind til kommunen, og så vi kan udvikle på det. Vi vil satse meget på det, og vi kigger på rammebetingelserne. Der har været noget omkring dækningsafgift, som vi har sat ned her i forbindelse med budgettet. Det er et tiltag, som vi selvfølgelig bifalder, og vi vil fortsætte af den vej. Men vi vil kigge på hele det her erhvervsområde, og måske ovenikøbet have nedsat et udvalg, som kun beskæftiger sig med det område, så det bliver udskilt fra noget af det andet. Det kan være en af de tilgange, vi kan have, når vi kommer i byrådet. Det, der er vores primære interesse her, det er, at vi føler lidt, at de 4 gamle kommuner ikke er blevet nok tilgodeset. Vi vil gerne bruge kræfter på at forene lidt mere kommunen, sådan så alle føler, at de er en del af den nye Frederikssund Kommune. Det synes vi har haltet lidt i de her år, og vi anerkender, at genopretning har været nødvendigt. Men nu kommer vi i en ny fase, hvor det er vigtigt, at vi får noget kant i byrådet, og vi vil gerne udfordre lidt det eksisterende byråd, og prøve at komme med nogle nye inputs, så vi kan få sat lidt udvikling i gang. I forhold til idrætsområdet, så er det en af dem, som vi har på vores liste helt klart, og vi har været på starten sagt på vores liste, at vi er modstandere af Borgernes Hus, sådan som det tegner sig lige nu. Og vi har så hørt, at man har valgt at udskyde det her Borgernes Hus, og vi har betegnet det som et stort politisk bluffnummer, og det mener vi stadigvæk der. Vi tror simpelthen ikke på, at argumenterne holder om, at det her behov for rehabilitering og plejehjemspladser skulle være så meget større til, at det bliver ret i, at man udskyder det. Det er sat i værk for at kunne tale noget andet her i forbindelse med valget. Men Borgernes Hus, de kommer ind på banen igen fra de andre partier. Ingen tvivl om det. Men vi vil i hvert fald kigge på det område en gang til at se, om man ikke kan gøre tingene lidt anderledes. Så vil vi også satse meget omkring eliteidrætten. Vi mener faktisk, at eliteidræt er lige så vigtigt for at booste hele området, og dermed også kan gavne breddeidrætten den vej igennem. Og det betyder altså, at vi vil se lidt mere på, kan man få nogle flere private virksomheder ind og hjælpe til omkring sponsorering. Kan man satse lidt mere på det, så man får lavet nogle miljøer, nogle elitemiljøer, hvor man kan dyrke idrætten på lidt andet plan også. Det er jo bare en udvikling, som vi godt kunne tænke os, at Frederikssund Erhverv gik noget mere ind i os på de områder, så det ikke kun handlede om vikingspil. Så er der hele uddannelsessiden i skolerne. Der er ingen tvivl om, at den nye skolereform betyder jo så, at man kan lukke noget mere op for samarbejde mellem skolerne og få idrætslivet ind i skolerne også. Og jeg kan allerede høre på gennemgangen i dag fra SIG, at man allerede har nogle kontakter ud til skolerne og få dem ind og låne lokalerne i de her områder. Det synes vi vil være en rigtig vej at gå. Det er meget vigtigt, synes vi, at ungdomsmiljøerne og skolerne er kendetegnet ved, at der er en form for idrætskultur, sådan så ungerne bliver præget af det lige fra starten af. Så vil vi sige noget omkring ældreområdet. Der har vi også en politik på det område. Vi vil faktisk bruge det område til også at booste erhvervslivet den vej igennem, fordi vi simpelthen vil satse på at lave vores egen madproduktion i kommunen. Og så kan lokale virksomheder og lokale råvareproducenter komme ind og være med til at udvikle på det her. Det synes vi kunne være en god måde at gå den vej også. Ellers så vil jeg sige, at det i forhold til, der har været et forslag om, at det her med det idrætscenter rundt omkring i byerne, jeg tror, at Jesper Wittenborg havde det forslag. Jeg kan også høre, at Michael Herler har været oppe og vinde med det her forslag. Vi synes, at man skal have fokus på de kommunecenter, vi har, udbygge det. Men lad os nu lige se, hvad der er i de enkelte områder. SIG, så er det selvfølgelig oplagt, her satser man og udvider mere i den retning. Men det kan være andre steder, hvor der ikke er behov for så store investeringer. Det kan være et lille omklædningsrum i en mindre landsby eller noget andet. Det skal der også være plads til. Så vi vil se sådan lidt mere nuanceret på det område der, og ikke bare sige kun center, men måske gøre det lidt anderledes. Ja, det var bare mine ord.